derovre, hvor fucking ulækker. Fuck, hvor er den klam. Nå, men min kære blog, jeg vil bare fortælle jer, at hvis der er noget, der går bedre mig, så vil jeg elsker jer alle sammen. Eller så vil jeg have, at I skal vide, at jeg elsker jer alle sammen. Og jeg er glad for, at I vil like min blog, men du får jo ikke meget mere. Jeg glæder det, for nu dør jeg ligesom over der nederkop. Men vi venter på, at der kommer nogen til at dræbe den, fordi så vi kan se, at vi prøver at køre den over med den der vogn der. Men for mig. Den hvide vogn. Og den der klamme sortede kop sidder under den hvide vogn. Det står ved siden af. Jeg har det dårligt. Og jeg tør ikke gå på toilettet, fordi der er langt. Eller, det er ikke fordi jeg skal på toilettet, men jeg tror, jeg er mere sikker derude. Den kan komme under. Kom under. Kan jeg se, at der er en Jo, dørsprække? jeg skulle komme under den der. Der er en dørsprække. Kan du jagte den udenfor? Nej, Amalie. Og du tør du nok. Vi kaster en sølvpapirskugle efter den. Og vi løber og skreg. Er det sådan nogle ting, I virkelig burde have set, min kære blog? Og så vi kørt rundt på den der. Så det vi kører rundt, men det er ligesom slut nu, fordi nu er der en nederkop derovre, ikke? Men den er fucking klam. Og hvis I nogensinde ser så stor nederkop, ikke? Så løb og skrig, for den går så stor. Farvel.